Thank you.
blevet vandbær, Søren. Jo, jo. Thank you.
du? Nej, det behøver du. Nej. Det er lige meget. Ellers tak. Bare hænge op på det. Kan man det skal jeg nok tage. Ingen problem. Tak for det. Thank you.
Det er altså fantastisk. Thank you.
det var for tidligt.